skal bare til. Nu kører den. Bassinet er her. Det er dameopklædningen. Det er vinduet. Det er den lave ende, og jeg står nu i den dybe ende. Og nu bliver jeg pludselig tvivl. Prøv lige at stoppe igen. Vi kommer i tanke om det. Okay. Vi starter med at komme op i position 1. Går under vandet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inderne siger 1, 2, 2'erne siger 3, 4, 5'erne siger 5, 6. Og alle går ned under 7, 8, kom op. 1, 2, 3, 4, 5. Og kommer ned under vandet 6, og bevæger sig rundt lave en 7. Herfra bevæger vi os til position 2. Og ned 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, og det over. Der bevæger vi os, den tredje igen. Og vi kommer op, og bevæger os med lave en 1, 2, 3, 4, 5, 6, så bliver vi stående, og så bevæger vi os fra, derfor, 7, 8, bevæger os op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, løft, 2, 3, 4, og mod omklædningen, 5, 6, 7, 8, kommer vi op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, og nu lægger man lige ned. Så 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, ingenting på 4, 5, 6, 7, 8, nej her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, samle, 1, dæk i hoften, 2, 3, 4, og kom op, 5, 6, 7, 8, så siger den, drej hernede, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, og kom ned på plan, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og svinger armen frem.